Real Madrid tager imod Valencia, og lad os se, om den velsmurte Real Madrid-maskine buller videre. Jakob? Det tror jeg ikke umiddelbart, den gør. Valencia har det med at byde Real Madrid på visse problemer. Selv i sidste sæson, og også i forrige, hvor Valencia sandt for dyden ikke har været imponerende og langt fra fordums styrke, formodede de altså at vinde hjemmekampen mod Real Madrid. Det var et af bare tre nederlag i løbet af sæsonen i La Liga for Real Madrid. Og i Madrid, der vinder Real kun på et sejrsmål, 2-1 på et sejrsmål, scoret 4 minutter før tid. Man så også Valencia byde Barcelona op til dans på udebane. De har 2-2 og ender med at tabe 4-2, men Barcelonas sidste to scoringer falder på et tidspunkt, hvor Valencia er reduceret til 10 mand. De har kun tabt en af deres seneste 53 udekampe i La Liga med mere end to overskydende mål. De har ikke tabt med mere end to overskydende mål på Bernabeu siden januar 2003, og de har altså været her 16. Sidder han bare og nørder statistik hver dag? Yep. Det er det, han gør, ja. Det er knap med her press play. Det er service for forbrugeren. Yes. Og de har altså været her 16 gange i mellemtiden. Det er spørgsmål, om det simpelthen bare kører så godt for Real Madrid, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvad der sker. De pløjer bare alt til side. Men de er uden Ronaldo, og sandsynligvis også Sergio Ramos, som fik rødt kort i sidste uge. Kan de bare pløje alt til side, også uden to af deres største profiler? Jeg tvivler på det. Og spiller Valencia på Asian Handicap plus 2. Det kan jeg godt forstå. Holdene, de her to hold, der har det til fælles, at de hader Barcelona. Og de kan godt lide at møde hinanden. Og historikken er faktisk meget sjov over de sidste 10 kampe. 4 sejre, 4 uafgjorte og 2 Valencia-sejre. De sidste 4 gange på Bernabeu, 2 sejre til Real Madrid, men 2 uafgjorte. Og en anden historik, som er interessant, det er, at begge hold er kommet på tavlen i 9 ud af de sidste 10 indbyrdes opgør. Så det er sådan to hold, der står rigtig godt til hinanden. De hygger sig meget godt. De hygger sig nemlig. Det der med, at Ramos han mangler, Real kører ikke bare Valencia over. Jeg vælger at spille begge hold på tavlen. Oddset er i skrivende stund 1,71. Det synes jeg er meget godkendt. Det har også været meget, meget målrige opgør, så hvis man skal have lidt mere, så et Asian Handicap faktisk går helt op på linjen. 4 mål. Pengene retur, hvis der falder præcis 4 kasser. Og så har jeg så lige en til historiefetishister. Sådan en af Jasper. Sådan en af Jasper. Kom med den. Popcorn. 7 ud af de seneste 8 gange, de her to hold har mødtes, er det lykkedes for Valencia at score mindst 2 gange på Real Madrid. Og vi ved jo godt, at med en Ramos ude og et Real Madrid-hold, som ikke ser forsvar som nogen synderlig spidskompetence, det er jo fuldstændig ligegyldigt, fordi vi går bare op og scorer nogle flere kasser. Du får i skrivende stund 4 gange pengene på 2 mål til Valencia. Så altså masser af mål i en kamp mellem to hold, som godt kan lide at møde hinanden.